No. Pig. I did it. Tag det stille og roligt. Det bliver vi nødt til. Hvor er alle de andre henne? For helvede da! Men jeg kan jo ikke se, hvor jeg skal hen. Eller jo, det kan jeg godt, men... Okay, jeg løber den her gang. Jeg løber. Spray. Nå, jeg har grenade launcher. Har jeg ikke? Jo, det har jeg. Så prøver jeg lige grenade launcher. Hvor mange grenade launcher har jeg? Okay. Kom så, Steffen. Ja! Løb! Løb, Steffen! Du kan godt det her. Fuck, man, det er stressende det her. Lad nu være. No. Okay. Jeg har lige ved at lave friendly fire igen. Oh, nice spraying der. Nej. Oh. Det bliver en lang video her. Hvor er det, de skyder mig fra? Sandman, jeg skal ikke skyde dig. Okay. Gemmer sig garanteret bare her. Wow. Stress. Okay, vi er ved at nærme os. Ah! For helvede! Jeg var killed by a grenade. For helvede. Stress. Ej. Gå væk! Oh god. Hvad er det også det her? 20. forsøg. Shit. Nej. Gå væk. For helvede. Jeg blev dræbt af min egen granat. Ej, nu er det fandme ved at være irriterende, det her. Dø. Skal jeg lige lidt kort af det der. Ikke mere armor. Fuck. Man, det er stressende det her.
Hvor skyder de fra? These are my men. Jeg ved ikke, flashbang. Ja, det skal nok gøre godt. Oh god. Hvad fanden skete der lige der? Okay, skal jeg bare prøve at løbe det hen? Det kunne jeg så ikke have. Jeg er nødt til at løbe udenom de skide tanks. Grenade launcher. God, man. Hvor er skygge? Hvor er skygge? Hvor er skygge? Hvor er skygge? Fuck. Jeg er snart sur over det her. Undskyld, jeg ikke snakker særlig meget. Jeg koncentrerer mig helt sindssygt. Regroup on the tank. Sniper. Yes, sir. I will use the tank. Back it up. Jeg styrer den ikke. Yes, I'm okay. 2 minus 2. Det er 0. Er det enemies? Hey! Fire in the hole! Det er det her, der er sjovt. Modsætning til, hvor man ikke ved, hvor man skal gå hen. Haha! Controlleren vibrerer. Det er noget af det, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide vibrerende ting. Op i numsen. Ej, det er bare for sjov. I must have you. Mercedes. Tror jeg. Hvor skal vi hen? Flere Mercedeser. Let's move in. Uh-oh. Oh, nice. Drive the shit over them. Eller. Det er fordi så bliver den varm. Det vidste jeg egentlig godt. Hold nu op. Så klarer vi det igen. Min egen mand må det være.
Nej, friendly fire. Nå, det var det, der var i vejen.